Hej YouTube! Jeg må spille musikkamera med. Take your fucking nest! Oh, fucked up! Lad os få et større blik på sagen. Det var måske lidt for meget. Hvad sker der for ham? Han bliver sgu i græsset her der. Se her! Åh nej, nu! Hvordan gør det kraftedeme, mand? Kæft, det er svært den her. Kom og sæt dig på. Hvad så, YouTube? Hvad er det gulvet? Er du okay, YouTube? Er du okay? Er du sygt? Ej, undskyld, YouTube, men det så mega sjovt ud.